er mega vigtigt at læse sine ting, men det er også mega vigtigt at holde fri. Nogle får energi til at læse ved at gå en tur i for eksempel Risskov. Der er nogen, der løber en tur. Ikke mig. Jeg får energi til at læse ved at spille basket.